Vi står i resterne af Mårup Kirke, som den ser ud i 2015, efter vi har fra Nationalmuseets side har været i gang med at nedbryde kirken i omkring 7 år. Nu inden for de næste dage, så forsvinder de sidste partier. Vores undersøgelser de gik i gang i 2008. På det tidspunkt så var der kun ca. 10 meter fra kirkens vestgavl og ud til kanten af Lønstrup Klint. Så i løbet af ganske kort tid, så ville kirken være truet. Den ville styrte i Vesterhavet. For det ikke skulle ske, så blev det besluttet, at kirken skulle nedtages. Det var en beslutning, som blev foretaget i samarbejde mellem Naturstyrelsen, som ejer kirken, og Kulturstyrelsen, som bad Nationalmuseet om at foretage en dokumentation af nedbrydningen. Det var sådan en opgave, som vi hilste velkommen, som vi har været meget glade for, fordi der fik vi også en unik mulighed, en enestående mulighed for at nedtage en middelalderkirke sten for sten. Kirken er en romansk teglstenskirke, som man har forestillet sig tidligere var opført i midten af 1200-tallet. Det var på det tidspunkt, hvor man regnede med, at her var teglstenen kommet til Vendsyssel. Da vi nedtog kirken, der fandt vi imidlertid egetræ, nogle meget svære egeplanker i den romanske kirke. Planker, som man havde brugt til at afdække skibets norddør. Dem har vi fået dendrokronologisk dateret, og der kunne man se, at træet var fældet omkring 1200. Det gjorde kirken noget ældre. Vi må tro, at det er planker, som er blevet lavet til kirkeopførelsen, som ikke har været genanvendt. Og det røver jo altså introduktionen af teglstenen noget tilbage i Vendsyssel. Det var en af de store overraskelser, som vi fik allerede 2008, da vi påbegyndte den første nedbrydning. Vi har i Danmark en meget lang tradition for at arbejde med vores middelalderkirker. De er en vigtig del af den danske arkitektoniske kulturarv. Vi ved meget om arkitekturen, vi ved meget om, hvorfra arkitekturen kom, men vi ved meget lidt om, hvem der byggede kirkerne, hvordan de arbejdede. Et helt basalt spørgsmål som, hvor lang tid tager det at bygge en middelalderkirke, det ved vi faktisk meget lidt om. Der har været gættet meget om det igennem tiden, men vi ved meget lidt om det. Og det er nogle af de spørgsmål, som vi kan få besvaret med Mårup Kirke, fordi vi her har mulighed for at lave nogle af de destruktive indgreb, som vi normalt og naturligvis ikke kan foretage i vores middelalderkirker. Her står vi ved korets nordmur, som i de sidste par dage har fået alle stenene taget ned af sig, altså alle de sten, som har dannet facaden ind mod kirkerummet. Og det, der ligger inde på den anden side, det er den store, tykke murkerne. Kirkens mure er omkring en meter brede, opført som kassemure, altså med en massiv kerne af sten, der er nedstøbt i mørtel. Og det er den almindelige måde, som vi bygger mure på i middelalderen, som vi har i hundredvis af middelalderkirker landet over. Men inde i den her kerne, det er her, vi kan se aftryk af, hvordan håndværkerne har arbejdet. Der kan vi se deres ophold, hvor de har foretaget længere ophold i byggeriet, og hvor de har foretaget kortere ophold. En af de ting, vi kan se i muren, det er den her vandrette luftlomme, som ligger hernede, som løber tværs igennem muren. Den fortæller, at da man kommer hertil, er den nederste del af muren størknet, hærdet op, inden man fortsætter. Derfor så synker de sten, man fortsætter med, de synker altså ikke ned i den våde mørtel. De ligger sig ovenpå, og der bliver dannet en luftlomme. Så her der har vi altså et ophold i byggeriet, men et ophold, som vi må tro ikke har været særlig langvarigt. Det kan måske have været nogle uger, nogle måneder, hvor man lige har lavet muren sætte sig. Overfladen af den mur, som man har støbt, den er helt ren, så den har ikke stået fremme ret lang tid. Man ser det tilsvarende vandret skilt heroppe, hvor vi også har en luftlomme. Men i modsætning til den, vi har nedenunder, så er overfladen på den ikke ren. Der ligger flyvesand. Op mod 3 cm lyst flyvesand, som har lagt sig ovenpå muren, da den kommer hertil, som lægger sig, inden man fortsætter. Og det er jo noget, der viser, at den har stået fremme meget, meget lang tid. Formentlig er det her, man har holdt sin vinterpause, før man har genoptaget arbejdet om foråret. Det er pauser som den her, hvor der ligger flyvesand ovenpå. Det er pauser som den, som viser, hvor de langvarige ophold er. I middelalderen kunne man kun bygge i års frostfrie måneder. I vinterhalvåret, der måtte byggepladsen ligge stille. Og derfor er det begrænset, hvor lang tid man har kunnet komme på en byggeplads i Danmark ad gangen. Men når vi tæller
de byggestop, som vi har, og som netop er markeret ved, at der ligger flyvesand ovenpå dem, så kan vi med meget stor overbevisning sige, at det må have taget 6 år at bygge Mårup Kirke. Døren her, den fandt vi først i 2008. Indtil da, der var den helt ukendt. Den var tilmuret, men da vi begyndte at tage kalken ned af kirken i forbindelse med den første nedbrydning, så dukkede den pludselig op. Vi fik den på det tidspunkt delvis genåbnet for at se, hvad vi havde fat i, så vi murede den til igen, og så er den stået indkapslet indtil i dag, hvor den så først bliver registreret og så senere nedrevet. Vi har været lidt i tvivl om, hvilken rolle døren har haft og hvor gammel den var. I første omgang der opfattede vi den ene som en dør, der ikke var meget yngre end den romanske kirke, og som havde ført ud af kirken. Den tolkning har vi senere måtte revidere. Det er en senmiddelalderlig dør, den kommer til omkring 1500, og den har ikke ført ud af kirken, men ført ind til et sakristi, som på det tidspunkt bliver opført ved kirkens østgavl. Døren, som den ser ud, den er i virkeligheden en meget almindelig dør for tiden omkring 1500. Det er ikke nogen særlig fornem indgang, men det, der er specielt ved den, det er, at den er så velbevaret. Døre, der er så gamle, er som regel altid blevet udvidet lidt i højden og lidt i bredden og repareret. Men her, der står vi med en døråbning, som er 500 år gammel, og som er stort set uden ændringer fra dengang, den bliver bygget. De murer, der har udført døren her, de har ikke været helt så dygtige eller helt så omhyggelige som dem, der opfører den romanske kirke, som jo virkelig er et meget omhyggeligt byggeri. Muret utrolig omhyggeligt. Men alligevel så har den nogle kvaliteter. Efter man har opmuret den, så har man knust rød teglsten og blandet det med vand, så man har fået en vælling, man har kunnet male med. Og på den måde, så har man altså kunnet strege alle teglstenene op, så de er blevet helt stramme, og furerne er blevet lige brede og har stået helt glatte op mod teglstenene. Og det er jo sådan en noget, der viser, at man har udført døren med en vis omhyggelighed, at man har ønsket, at det alligevel var en pæn dør, selvom der også er nogle konstruktive problemer med den. Man har også lavet et kalkmaleri rundt om døren, bestående af sparemønstre, så pile, der har løbet rundt om bueslaget. Og man kan faktisk se, fordi det hele nu er så nedbrudt, så kan man se indristninger og stregerne, som kalkmalerne har lavet, dengang de skulle lave opstregningen til kalkmalerierne og finde ud af, hvordan de skulle lave dem. Der har de lavet indristninger i den våde pus, så de præcis har kunnet lave pilemønstret, og hvis de stregede forkert, så har de jo altså også kunnet viske det ud igen. Vi står her ved nordsiden af Mårup Kirkes kor, eller resterne af Mårup Kirkes kor, som jo indtil 2008, hvor nedbrydningen gik i gang, var kalket, ligesom mange andre danske landsbykirker. Det er jo sådan, danske landsbykirker skal se ud, men det er jo også for os, der arbejder med kirkerne, et problem, at vi ikke kan se murværket og se, hvad der er inde under kalken. Det har vi selvfølgelig haft lejlighed til i Mårup, at få kalken af og se, hvordan murværket egentlig så ud. Og det har jo selvfølgelig også givet nogle overraskelser at komme ind bag facaden. Det vi har kunnet se, det er jo, at der er en vis ræson og en vis logik i, at vi kalder det en romansk teglstenskirke, for der er brugt teglsten i facaden her. Men det er også meget tydeligt, at der er meget andet end tegl, at store dele af facaden er blevet bygget af granit. Det er sådan en granitfacade, som vi står ved her. Primært små, meget smalle sten, altså nærmest smutsten, som er blevet lagt meget smalt med smalle fure og meget tæt oven på hinanden. Meget omhyggelig muret. Vi har kunnet se et mønster i, hvordan man har brugt granitten i facaden, at man har haft teglstenspiller nærmest. Piller, som har dannet buefriser under gesimsen. Og imellem pillerne har der været nogle store blændingsfelter lavet af granit. Og det ser ud som om, at det er en meget bevidst måde at mure kirken på. At man altså har haft de her røde piller med store grå felter indenfor. Det er som om, at man her har arbejdet helt bevidst med farverne i facaden. En rød facade med røde indramninger omkring grå felter. Så det, at man har brugt granit i facaden, som man kunne se som udtryk for, at man her har sparet på pengene og brugt det gratis materiale, det skal nok i virkeligheden
i højere grad ses som udtryk for, at man har ville have en tofarvet facade. Vi sidder her i koret på Morup Kirke, som vi er ved at bryde ned, med en teglsten, som blev fundet i går eftermiddags i korbuen, da vi var ved at tage stenen ned. Det var en kollega, der lige pludselig i strejflyset sådan fra den sidste sol kunne se, at der var indridset et relief i en teglsten. Og da vi fik den frem, så kunne vi se en hel figur i stenen, der er indridset i den våde ler, lige før stenen den bliver brændt i ovnen. Og netop ud fra vandrestaven her, der kan vi tolke den som en pilgrim. Stenen den er indsat i den romanske kirke, som bliver bygget omkring 1200. Og indridsningen her, den må altså være lige så gammel. Og det gør det til at være en meget tidlig fremstilling af en pilgrim i dansk sammenhæng i hvert fald. Vi finder den slags indridsninger i teglstenen fra tid til anden. Ikke særligt tit. Det er meget, meget usædvanligt, at vi finder så detaljerede, så velbevarede figurer, som vi ser her. Man kan jo undre sig over, en lille vendsyssisk landsbykirke har en sten, som har en pilgrimsfremstilling. Man må tro, at der på byggepladsen her, blandt de håndværkere, der har været en, som enten har været på pilgrimsrejse eller er kendt til pilgrimsrejse. Det er jo lidt specielt, at den ligger i en sten i en kirke, som er helt herude. Men der er ikke ret langt til Børglum, det store middelalderlige bispesæde i Børglum, som også var en romansk teglstenskirke, der bliver påbegyndt sikkert lidt før Morup Kirke. Og måske er det forbindelsen og nærheden til Børglum, som gør, at vi pludselig har en sten her, som fortæller om pilgrimsfart i ældre middelalder. Morup Kirke er en romansk teglstenskirke, og på den måde så tilhører den et mindretal af vores romanske landsbykirker i Danmark. Langt de fleste, vi har omkring 1500 romanske landsbykirker, langt de fleste er opført af natursten, marksten, som kunne samles, kalk eller frådsten, som regionalt i landet er, kan graves op i jorden og ligger højt, så det er tilgængeligt. Det er cirka kun 10%, som er opført i tegl, og det er også blandt de yngste af vores romanske landsbykirker. Teglstenen kommer først til landet i midten af 1100-tallet, og først op i 1200-tallet, der bliver den sådan almindeligt udbredt. Vi har et par grupper af romanske teglstenskirker rundt omkring i landet. Vi har lidt i Sønderjylland, vi har lidt på Lolland Falster, og så har vi en lille gruppe oppe i Vendsyssel, og det er den gruppe, som Morup Kirke tilhører. Og det, der er karakteristisk for den gruppe, som består af 7-8 kirker, eller alt i alt en 12 kirker, men for 7-8 af dem, der gælder det, at de er næsten identiske, har en meget karakteristisk arkitektur med buefriser under gesimserne og murpiller, det vi kalder for lisener hen langs facaden. Sådan en meget pyntlig arkitektur, som følger dem. Morup Kirke er en af dem. Jørgen St. Hans er en anden af dem, som ikke ligger ikke så langt herfra. Man har tidligere troet, at det var kirker, der blev opført midten af 1200-tallet, altså som nogle af de yngste romanske kirker i landet. Men dendrokronologiske undersøgelser fra Morup Kirke har jo netop vist, at kirken står under opførelse allerede omkring 1200. Så vi har så fået rykket opførelsestidspunktet, og også teglens introduktion til Vendsyssel rykket betydeligt tilbage ved undersøgelserne af Morup. Man kan undre sig over, hvordan tegl så kommer så tidligt til Vendsyssel, som tilfældet så er. Men det skal nok ses i lyset af det store domkirkebyggeri i Børglum, som jo kun ligger nogle kilometer herfra. Børglum Klosterkirke, som jo i dag er en torso af sig selv, kun en skygge af den kirke, som stod under opførelse i slutningen af 1100-tallet. Den blev faktisk opført og påbegyndt som en romansk teglstenskirke. Og det er sikkert den store byggeplads i Børglum, som har samlet en masse teglbrændere og bygmestre med kendskab til teglstenskunsten, samlet dem i Vendsyssel, og lige så stille er de håndværkere sevet ud i landsdelen og også stået for opførelsen af en række landsbykirker. Og det er sikkert på den baggrund, at vi skal se den her meget, meget fine kirke, vi har i Morup, at vi skal se den. Den er en udløber fra den store byggeplads i Børglum.